Jeppe Kaufmann er i godt humør. Det er fredag, og ejendomsmægleren skal bare hurtigt sælge en matrikel, inden han kan holde en vild weekend. Jeg ved ikke en skid om, hvem der skal købe det her hus i dag. Jo, jeg ved en ting, og det er, at de har købt et hus, når dagen er omme. Står du, hvad jeg mener? Jeppe tager dog lidt forskud på weekendens fest. Yeah! Hej, hej. Jeg er småstiv i det, de kommer, men det er lige meget. Nå, er I klar på at få stiv pik? Altså, jeg vil sige, lige med det her hus, så har jeg faktisk tænkt, at jeg ikke vil sige for meget, fordi det sælger sig selv. Hvad er lavet af? Vi har noget drik. Det er lavet af gode materialer. Det er dyrt. Det er rigtig, rigtig dyrt. Det er den dyreste rhododendron, der findes. Den blomstrer 5 gange om året. Hvad med vejen derude? Er der ikke meget larm op til golfbanen? Lukker vejen. Lukker. Er det isoleret? Ja, ja. Skal I bo her 2 familier, eller? Det er ikke så vigtigt. Nej. Er I bøser? Åh, for helvede. Emil Thorup, han bor ikke særlig langt herfra. Han gider heller ikke indrømme det. Jeppe K's rundvisning går ikke helt som forventet. De potentielle købere spørger efter Jeppes mening lidt for meget ind til ejendommen. Badeværelse. Hvornår er huset fra? Fuck, hvornår det er fra. Det er lige meget. Så er der soveværelse her, hvor man kan ligge og bøse rundt. Er det øst eller vest eller syd? Det er øst. De skal ikke ødelægge mit fredagshumør. Så jeg tager mig en bjørn, går ned og snuser lidt rundt. Jeg kunne også kalde det bimsepulver, champagnepuder, den gode, fucker utrevin, Robert Hansen mel, Coca-Loga, mel, snow hvis du er i England, snø hvis du er i Sverige, Jeppe Coke. Jeg er den overbevisning, at du ikke har prøvet kokain, før du har fået en prostitueret til at puste ind i røvhullet på dig. Yes, Jen! Og den såkaldte Coca-Loga lader til at virke. Jen, kan du holde det for mig? Skål. Min bjørn har givet mig klarsyn. Jeg er 100% sikker på, at det her det er bøsekale. Jeg sætter lige noget bøsemusik på, ikke? Yes, yes. Jen, more champagne. Dance, Jen. Hey! Touch it. Ja. Kan du mærke bøsestemningen? Nu kommer den op og kører, ikke? Nu tror jeg, de kan se for sig, hvordan bliver der, når vi flytter ind. Yay! Er det bøset nok nu? Ej, for helvede! Ved du hvad? Jeg tror, vi har set nok. Vi må godt have overslug på det. Vi vil godt fortælle dig, at vi kommer fra Dansk Ejendomsmæglerforening. Så vil du vente, jeg slukker for det? Vil du godt være venlig at gå og slukke for det der? Vi har set nok. Vil du være venlig at slukke for det med det samme? Hvor slukker man hen? Tilbage hos Jeppe K. er alvoren ved at gå op for ham. Hvad er det? Vi kommer fra Dansk Ejendomsmæglerforening. Vi vil godt lige snakke med dig. Kom. Nå, okay. Har jeg vundet noget, eller? Jeg er muligvis lige på nippet til at få en pris. Lifetime Achievement Award. Du skal vide, at vi har fået rigtig mange klager over dig. Klager med upassende opførsel. Og det er også noget af det, vi har set her i dag. Upassende adfærd, hvis I med der mener charme, så ja. Spørgsmålet er, om du ikke også er påvirket i øjeblikket? De mistænker mig for at være påvirket lige nu, og der har jeg sådan et mistænker. Du kan da bare spørge. Spørg. Er du påvirket? Ja, sgu fanden er der påvirket. Altså, det er lige meget. Det er sådan, jeg arbejder, og det har fungeret fint. Det gør, at du mister din licens til at drive ejendomsmæglervirksomhed. Så I slet ikke bøser, eller hvad? Du vil derudover også få en bøde på 100.000 kroner. Da jeg får bøden, der jeg er sgu chokeret. Jeg er faktisk decideret rystet over, at den er så lille. Må jeg gerne have lov at sige tak? I har lige givet mig det sidste skub, jeg havde brug for. Så jeg vil faktisk gerne have lov at sige gracias i stedet for. Og hvis du undrer over at tale spansk, så er det fordi, jeg har tænkt mig at flytte til Rio. Jeg skal til Rio. De har alt derovre. No personale. Det er lige meget. Det her vejr, det kommer jeg fandme ikke til at savne. Ved du, jeg overfører 200.000 i stedet for. I er bøser. Jen, we're leaving! We're going to Rio! Thank you. You're welcome. Blah, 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 blah. Hold, hey, I kan lige låse her. Fuck you, Danmark! Ja, det bliver da vi også til Jeppe Kaufmann og et godmorgen i Vanget.